Tillykke med dagen. Tillykke med dagen. Blev du overrasket i morges af nogen? Ja, det gjorde jeg. Noget? Jamen, det gjorde jeg. Min bror og ungerne kom hoppende ind i sengen med flag og stor tillykke til mig. Så jeg blev vækket med flag og sang tidligere i morgen. Jeg er faktisk min mor og bror og børnene. Ikke? Klokken 6 i morges, eller hvad? Ja, 5:30. Okay. Og så tog de så børnene, og alt ligesom blev taget ud. Og så da jeg fik lov at sove en time mere, så var det helt store morgenbord med naboer og barnepiger og barnepiges forældre og sådan ting. Så jeg havde en dejlig, stille og rolig morgen med alt det, der skal være med bacon og æg, og som min bror havde sørget for. Og sådan, så. Hvad med gaver? Har du fået noget fra dine børn? Jeg har også fået dejlige gaver. Jeg har fået dejlige gaver fra børnene også, ja. Og for min mor og bror og sådan noget. Jeg har faktisk fået gavekort til rejse til udlandet med Spis Rejser. Så jeg ved ikke, om de har snakket om det, men det er samme dag, som jeg skal have, så nu kan jeg lige spare op til en god rejse. Så. Nej, men ikke har noget sted i tankerne. Det er fordi, jeg snakker om, at vi så gerne til Thailand i vinteren her, ikke? Når hvis vejret ikke er godt herhjemme. Men som vi bor nu i Korsør hernede, ned til vandet, så kan man altså ikke være nogen smukke steder. Og sådan en dag som i dag, hvor solen skinner, og det er varmt, så er det bare, som det skal være. Ikke? Føler man sig gammel, når man er rullet de 60? Jeg skal sige, det er det værste, for jeg føler mig overhovedet ikke gammel. Jeg lever et ungt liv med børn, så jeg er jo faktisk en meget, meget ung mand indeni med det liv, jeg har med børnene. Men jeg synes, den etikette for på sig som 60 år, det synes jeg, i hvert fald i min bevidsthed, synes jeg, 60 år, det er en, der er gammel. Og det har jeg det altså lidt svært med, det der med, at man bliver stemplet, man får en stemple. Og det kan man også se på arbejdsmarkedet. Folk, der er 60, det er enormt svært for dem at komme ind på arbejdsmarkedet. Nu er jeg heldig, jeg er selvstændig, så jeg skal ikke ud og arbejde særlig meget mere. Jeg styrer det selv. Men jeg forstår godt, hvad jeg synes, det er ærgerligt, at arbejdsmarkedet ser på folk, der er 60, som nogen, der er gamle. Fordi det er vi på etiketten, men det er jeg fandme ikke inde i. Du har heller ikke ret mange grå hår, Dennis. Jeg farver ikke hår. Nej, jeg skulle ikke. Jo, det er fisket lidt efter. Okay. Jeg faker det. Du kan make it, så fake it. Så det er, jeg farver dig hår. Hvad er der en fordel, Dennis? Hvad siger du? Der er også nogle fordele ved at være derfor. Ja, fordelen er helt klart, at altså, den ro og ballast, jeg har i livet, den styrke, jeg har, alle de ting, jeg har prøvet i livet, hvor jeg var bevidst om, at der er ikke så meget, jeg skal nå med. Jeg skal nå at være en god far, og jeg skal opdrage mine børn ordentligt. Men jeg har ikke noget, jeg skal ud og bevise mere, og det er enormt befriende, at man ikke har det her arbejdsliv. Du skal ud og præstere rigtig, rigtig hårdt. Men du skal vel nå at have en kæreste? Jeg skal nå at have en kæreste, ja, på et eller andet tidspunkt. Ja. Men det gode ved det her er, at jeg ved, at min kæreste er født. Ja, okay. Kan du fortælle? Vil du fortælle lidt om træskoballet her? Ja, hvad skal det ske i dag? Det er så ikke træskoballet, det er træskoballet. Ja, træskoballet. Og det var fordi, jeg synes, jeg har så svært ved at skrive de der 60 år. Jeg vil ikke give 60 års næring. Grundhistorien i det her er jo faktisk, at jeg er inviteret til White Party hjemme i huset. Og jeg har sagt til alle mine venner, at jeg holder simpelthen en stor fest i White Party. Og det resulterer så i, at jeg faktisk ikke har lyst til at blive fejret. Jeg har ikke lyst til det lige pludselig, så jeg aflyser den fest og siger nej tak til at holde fødselsdag. Og tænker, så tager vi i sommerhus og slår af. Så begynder alle vennerne at bebrejde mig og sige, ej, nu har vi taget fri fra spillejob, og jeg har sagt nej til det, og jeg skal på arbejde og sådan ting. Så lige pludselig bliver det bare sådan noget med, at okay, så må jeg skulle holde fest. Og så tænker jeg, så skal vi eddermame for fest. Og det er så en anden måde, end jeg er vant til at holde fest på en pæne til siden. Ja, prøv lige at fortælle dig om planlægning. Altså, jamen, planlægningen har jo styret og gjort alt selv. Altså, fra normalt, hvor jeg har sådan en festarrangør på at gøre en, så har jeg lavet helt lortet selv. Jeg har stået for alt maden selv til 120 gæster. Jeg lavede helt lortet. Ja. Og det er ret simpelt. Altså, og derfor tænkte jeg, at nu de kom til Korsør, og min tanke var egentlig, at vi havde træsko på, så jeg kunne vise lidt, at vi havde forladt mig til en bunderøvs by, hvis man skal sige, men det er det ikke, fordi der er rigtig mange fantastiske mennesker hernede. Så det skal jeg række cocktail, helt klasse med Thousand Island, rigtig 80'erne, og så skal jeg skrive hjemmebagt frites. Og så skal de have frikadeller. Som du selv har lavet, ikke? Jeg har lavet 600 frikadeller. Wow! Og det er fiskefrikadeller, det er kyllingfrikadeller, det er almindelige frikadeller, og det er vegetarfrikadeller. Så jeg har altså lige givet 600 frikadeller hen over den sidste uge, bare stænket, og jeg har stænket, og jeg ved ikke hvad, af frikadeller. Altså, Dennis, hvis du vil have lidt af det.